Altså, jeg gider ikke til tandlæge. Valius, du skal ikke være bange. Ui, Valius, der er intet grund til at være bekymret. Men hvis det hjælper lidt på din humør, så skal jeg nok gå ind først. Goddag, de herre. Hvem er jeg ved at begynde? Det vil Monsieur Valius. Han har sørme glædet sig til at komme ind og få ordnet tænderne. Forræder. Udmærket, Valius. Du følger bare med. Åh, nej. Jeg har altså dårlig fornemmelse på det her. Bare Valius klarer sig. Endelig alene. Du er helt bleg. Er noget galt? No. Jeg er bare bekymret for Valius' vegne. Nu er det din tur, Knut. Kan jeg ikke rykke min tid?